For mig er natten tankernes tid, hvor man kan drømme og være alene, god stemning, steril lys, mystik, uforudsigelighed. Anders, han er vores udsendte reporter i det her program, og vi skal sætte ham på sådan nogle forskellige opgaver, hvor han skal rundt i Danmark og finde ud af, hvad der egentlig rører på sig. Det allerførste sted, han er havnet, det er en tidlig søndag morgen på et Københavns Diskotek natklub, som faktisk har noget underligt noget. Det er, at de har kunder, når alle de andre de lukker. Det er et sted, hvor man danser om formiddagen helt frem til klokken den er 12. Søndag morgen klokken er lidt i fem her på Rådhuspladsen i København. Det jeg har her i min hånd, det er en galliamelon, den kommer fra Israel. Nu skal vi ned og se på en helt anden slags melon. En undergrundsnatklub i København, som åbner søndag morgen klokken 4. Den ligger kun et melonkasse her fra Rådhuspladsen. Man følger rytmen. Musikken er fed, og folk lever sig ind i musikken. Jeg er nysgerrig. Jeg vil lige overtjekke de her forskellige parties ud, jo. Jeg har set en i jakkesæt. Nissehue, eller hvad? Ja, det er en, jeg har købt i Frankfurt. Jeg elsker techno, altså. I'm from Kalmar. That's 400 kilometers from here up in Sweden. Ja, de skifter herude i garderoben til alle mulige sjov tøj. Per, hvorfor laver man en klub, som skal åbne klokken 4 søndag morgen og have åbent ind til klokken 12 middag? Det gør man jo simpelthen, fordi der ikke findes andre klubber, som fører det samme slags musik, og fordi musikken er fed, og folk lever sig ind i musikken, og ja, sådan er det faktisk. Man laver sådan en klub kun på grund af, at man har set det ske andre steder, men København er jo død kedelig, så man prøver simpelthen at lave noget nyt. Meget underligt. Det er ikke noget for mig i hvert fald. Altså, jeg kan godt lide techno, og så er jeg kæreste med discjockeyen herinde, ikke? Det er fordi, jo højere det er, jo federe er det. Hver lørdag har vi nok en 20 stykker, så kommer ind og betaler 60 kroner, og så efter 5-10 minutter går du ud igen og siger, hvad? Ja, nogen siger, banner også, og siger, hvad pokker var det for noget?